I den her video vil jeg fortælle lidt om, hvordan I skal organisere jeres besvarelser i TI Inspire. Her har jeg en opgave, som handler om en funktion, der er blevet defineret i Inspire, og jeg har fundet rødderne til den, og jeg kan se hernede, der er også en side med grafen for funktionen. Og lad os sige, at nu får jeg brug for at lave en ny opgave. Og hvis man ikke er lidt omhyggelig, så kommer man til at ødelægge sit arbejde. Lad os nemlig sige, at jeg nu siger, okay, nu skal jeg have en ny opgave, så jeg indsætter en ny side. Og det skal være note, som sædvanligt. Og så kommer der her en ny opgave. Bla bla bla. Og i den her opgave får jeg for eksempel brug for at definere en funktion. Så jeg går ind i et matematikfelt, og så skriver jeg også funktioner, de hedder jo meget ofte f af x, kolon lige med. Ja, nu burde jeg jo blive mistænksom, fordi det her f, det står faktisk som et fed type, og det betyder jo, at Inspire faktisk allerede kender funktionen, og det gør den også. Det er jo den, vi definerede i den foregående opgave. Men lad os sige, at jeg lige overser det, og så skriver jeg bare, ja, men det er en funktion, som hedder 2x plus 1. Enter. Og læg nu mærke til, hvordan jeg har fået ødelagt det, jeg lavede før. Nu er funktionen her blevet overskrevet. Jeg har ikke længere en parabel, men funktionen 2x plus 1. Så jeg har altså fået ødelagt det, jeg lavede i opgave 5. Den rigtige måde at gøre det her på, det er ikke at indsætte en ny side, men at indsætte en ny opgave. Fordi når jeg så herinde går ind og laver mig en ny funktion, command fx kolon lige med, læg mærke til, nu er f'et her. Det er ikke fedt. Jeg lige skal gøre det lidt større, så man bedre kan se det. Det her, det er et almindeligt f. Og nu kan jeg så definere den som noget andet. For eksempel 0,5 x i anden. Så skal vi lige ind i matematikfeltet. Vi siger bare x i anden. Sådan. Nu ødelægger det ikke noget heroppe i den foregående opgave. Så det er meget vigtigt, når man laver sit skriftlig afleveringssæt i Inspire, at man sørger for at indsætte en ny opgave hver gang man starter på at besvare en ny opgave. Ellers så kan man komme til at ødelægge sit arbejde i de foregående opgaver. Ja, jeg vil også lige vise, at man faktisk kan ændre navnet her. Det behøver ikke at hedde opgave 6. Hvis jeg højreklikker her og vælger omdøb, ja, så kan jeg skrive alt muligt andet. Hvad det nu er, og så enter. Så man kan altså navngive sine opgaver, så de passer med opgavesættet. Hvis jeg nu går lidt op her, så kan jeg se, at jeg har faktisk nogle opgaver her, som i virkeligheden var opgaver uden hjælpemidler. Og dem vil I jo typisk skrive på papir, altså til eksamen skriver I dem på papir og afleverer. Men, og det kan I også godt gøre til mig, I må gerne aflevere det til mig håndskrevet. Men hvis I gerne vil have samlet jeres besvarelse i TI Inspire, det er der nogen, der gerne vil, så kan I eventuelt bare skrive opgaverne som ren tekst i TI Inspire i note-applikationen her. Der er også mulighed for, at man kan skrive sin besvarelse på papir, så kan man tage et billede og indsætte i TI Inspire. Man kan indsætte billeder, hvis man går op i indsæt. Hvor er det nu henne? Jo, indsæt billede her. Så det kan man gøre. Det er det, jeg har gjort her. Man kan godt aflevere sine opgaver uden hjælpemidler i Inspire også, hvis man vælger det. Behøver det ikke, men man må gerne. Ja, og så er der nogle eksempler her på nogle opgaver, hvor jeg har sat et billede ind af selve opgaven, og så besvarelsen nedenunder. Det er så opgaver med hjælpemidler. Men det gør man helt, som man vil. Så når I skal aflevere, så skal I selvfølgelig allerførst gemme. Det gør man heroppe. Gem dokument.
helt som I plejer i alle mulige andre programmer. På et tidspunkt så skal I gemme som PDF, det kommer vi tilbage til, det vil jeg ikke snakke om nu. Men der får I faktisk brug for den her udskriv-knap. Og hvis ikke I har den, så er det fordi I ikke har installeret en printer. Og det får I så brug for, men det vender vi tilbage til. Ja, men det tror jeg var alt for nu. Så det vigtige i det her er altså at indsætte en ny opgave, hver gang man starter på at besvare en ny opgave. Og så er der også en lille hint her med, at en opgave kan jo faktisk godt bestå af flere sider. Det er der jo er et eksempel på her, altså hvor der er noget tekst og nogle beregninger. Og så er der også en side med en graf. Så det kan man altså sagtens have en opgave, der består af flere sider. I skal bare sørge for, at hver opgave får sin egen Inspire-opgave. Ja, det var det.